Motorer, benzin og fart, det er go-kart. Og det er en rigtig hobby for de fleste unge. Det er en hobby, man kan dyrke hele året. Der er ingen sæson. Det er nemlig ikke bare det at køre. Man bygger også selv go-kartbilerne. Socialt Boligbyggeris ungdomsklubber har organiseret det i den store stil. Der er i mange af klubberne lavet go-kart-værksteder, hvor de unge kan arbejde med deres hobby under kyndig vejledning. De går op øde med liv og sjæl, og det er helt utroligt, hvad de kan klare, når de får muligheder for at arbejde på egen hånd. Det er ikke alt arbejde, der nødvendigvis skal laves på et stort værksted. I nogle tilfælde kan man klare sig med et hjørne af en kælder. På de større værksteder er der alle de faciliteter, der er nødvendige for, at man kan lave alt, hvad der skal til en go-kart. Det er klart, at de unge lærer en masse om alle de forskellige ting, der vedrører motorkøretøjer. De lærer også, hvordan man skal anvende det forskellige værktøj, og den viden kan de også få brug for til mange andre formål. Det vigtigste er selvfølgelig, at de bruger deres fritid til noget, som interesserer dem, og noget, de kan få udbytte af fremover. Det er en decideret drengehobby, og det er også hovedsageligt drenge, der beskæftiger sig med go-kart. Men alligevel er der enkelte piger, der har fået den samme interesse. De fleste ting kan de unge klare med kyndig vejledning, men der er enkelte områder, der kræver så meget erfaring og viden, at det er sagkyndige, der må tage sig af det. Det gælder for eksempel vigtige dele af motorerne. Når der nu findes så mange gode faciliteter på værkstederne, er det selvfølgelig en naturlig ting, at den private knallert kan få sig en overhaling. En knallert er jo en udmærket og praktisk ting, hvis den bare bliver brugt på den rigtige måde. Og det er ligesom om de unge får et mere fornuftigt forhold til den slags, når de beskæftiger sig med det sammen med kammeraterne i klubben. Værkstederne bliver selvfølgelig udnyttet så meget som muligt. Alt det gode værktøj kan jo bruges til andet end til go-kartbiler. Og i klubberne kan der være brug for mange ting, som ellers kunne laves på fabrikker eller andre værksteder.
Man opnår både at få lavet tingene billigere, og at de unge får endnu mere erfaring i at bruge de forskellige slags maskiner og værktøjer. Når foråret er på vej, skal man ud for at prøve, hvordan køretøjerne virker. Men først skal teorien være i orden. Det er vigtigt, at man kender lidt til grundlaget for, hvordan man skal behandle sådan et køretøj. Det er også vigtigt, at man kender de forskellige regler og tegn, der bruges på go-kartbanen. I sommerhalvåret er alle de unge rykket ud på Københavns go-kartbane på Amager. Omtrent halvdelen af værkstedet er flyttet med. De fleste ting reparerer man herude. Det er kun, når der sker noget særligt alvorligt, at køretøjerne bliver transporteret hjem på værkstedet. Og så kommer det spændende øjeblik, hvor man skal prøve, om køretøjet er helt i orden. Normalt skal der bare foretages nogle justeringer, og så går den vilde jagt. Det er ikke nok, at go-karten fungerer. Man skal også af erfaring lære, hvordan sådan en reagerer. Det er ikke altid den ved det samme som køreren. Men alle går til den med energi, så de lærer så meget som muligt, inden det store slag skal slås. På et eller andet tidspunkt skal der nemlig køres om Danmarksmesterskabet i go-kart. Unge fra klubber overalt i landet mødes, og der er en febrilsk aktivitet før løbende. I nogle tilfælde bliver motorerne ligefrem skilt ad og samlet igen, for at man kan være helt sikker på, at de virker. Og så er det om at komme afsted. Når feltet er tilstrækkeligt samlet, går starten. Så er det om at præstere det yderste og vise, hvad man har fået ud af arbejdet og træningen. En lille fejl kan være helt afgørende, og bliver man først nødt til at standse, så er det praktisk talt umuligt at indhente det forsømte. Så er det bare ærgerligt. Som regel bliver løbende afviklet uden større uheld. På grund af den særlige festlige lejlighed takker forstander Jørgen Andersen kørende for deres indsats. Og der bliver uddelt præmier til vinderne.